Altså, jeg startede hjemme på mit lille værelse i en landsby på Sydfyn, hvor jeg sådan var rimelig alene om at kunne hiphop. Jeg tror faktisk, jeg kan huske min allerførste tekst. Det var sådan i 6. klasse eller sådan noget, der havde vi sådan en band, hvor det ikke var mig, der rappede, fordi det var jeg fascineret til. Men jeg var god til at skrive tekster. Men det handlede om, at en drengs far, som var alkoholiker, 10 meter oppe, han var ikke til at stoppe, han kunne lige så godt hoppe, lige lukke ned i helvede. Min far han drikker øl, hvad skal jeg gøre? Og så kommer vi alle drengene sådan i kor, du skulle have stoppet ham noget før. At man havde en eller anden forestilling om, at rap skulle være meget seriøst og alvorligt og sige noget om ting i samfundet. Og, altså, jeg vil sige, da jeg begyndte måske et års tid senere at skrive tekster for mig selv, der begyndte jeg at tænke, at nu vil jeg gerne lave noget mere seriøst med det. Og sådan. Jeg synes, at det jeg begyndte at få skrevet, det var noget, der gav lidt mere mening, og der havde noget potentiale. Så altså, der var min drøm i hvert fald helt klart at få det udgivet. Altså, lige fra start af vil jeg bare gerne have et fysisk produkt, jeg kan holde i hånden, som jeg har stået bag. Jeg kan huske, at jeg har altid været sådan meget prøvet at få arrangeret ting, prøvet at få gang i ting, og det var heller ikke de andre, der ville lave det band, det var mig, der ville lave det, og så vi kom også til at hedde 5-1, fordi at jeg en dag til en fest havde overtalt dem alle sammen til at være med, men der var så en, der måtte melde sig ud, fordi han gad sgu ikke alligevel. Grunden til, at jeg gerne vil have sådan et produkt, det er nok, altså jeg tror altid, jeg har tænkt sådan, at når jeg bliver gammel, så har jeg noget, jeg kigger tilbage på, noget jeg kan se og høre, at det lavede jeg dengang jeg var ung. Noget jeg kan vise til mine børn. Det er nok også fordi min far han har altid fortalt og vist billeder og vist hans gamle tøj fra dengang han rendte rundt. Hvis jeg havde noget sådan jeg kunne vise mine børn fra min ungdom, som ikke bare var festbilleder og noget de kunne se. Hold kæft mand, min far var sej dengang jeg var ung. Altså det jeg synes er ret spændende for tiden, det er sådan noget med ungdom, hvad man har opnået og hvad man gerne vil nå endnu. De 2 nyeste numre, jeg har skrevet, handler om, hvordan at jeg ikke har travlt med at blive voksen, og jeg gerne vil holde fast i nogle af mine barnlige og ungdommelige kvaliteter, og ikke skynde mig for meget ud i alt det der ansvar, og det nummer, som nok kommer til at hedde Som et barn igen. Jeg var meget generet og meget tilbageholdende som ung og sådan noget, eller som først rigtig nyt at være ung her inden for de sidste par år. Ja, men det kan jeg kan huske, altså for et års tid siden eller sådan noget, der stod jeg og tænkte sådan, at nej, men hvis bare jeg havde været halvt så god til at snakke med piger i byen, som jeg er nu. Dengang jeg var teenager, så havde det godt nok været en federe ungdom. Jeg er 25, stadig masse jeg skal have prøvet, valgt for mange chancer er gået spildt, for jeg har tøvet det vil være nemt at lyve, men jeg må indrømme at det selv forskyldt. Men hvis jeg når at rocke et festivaltelt der fyldt, ja, så er jeg lidt på vej til at fylde listen med ting der gerne skulle ske for mig. Det er helt sikkert jeg skal nå at klippe en pige med silikonpatter, få en kone og datter, give et beat til en af mine idol-rapper. Ja, altså silikonpatter, det er lidt fordi det er sjovt. Men det er også sådan lidt sådan, altså det er bare sådan, at der er måske stadig nogle horn, der skal løbes af, og nogle seksuelle fantasier, der skal udleves. Om det er silikonpatter, eller om det bare er en lidt vild pige med... Det gør ikke så meget, men det er bare sådan lidt sådan en... Du ved, alle de piger, jeg nogensinde har været sammen med, har været søde og dejlige, og nogen, jeg gerne vil snakke med. Det kunne sgu være meget sjovt lige at have en eller anden pige for en aften, der bare er dum som en dør og ser ud som Barbie. Men jeg kan huske, dengang jeg var mindre, der ville jeg rigtig gerne sige nogle vigtige ting. Jeg vil gerne have nogle tekster, der betød noget. Sige noget samfundsrelevant og komme med noget politisk rap, der kunne inspirere folk. Men det fandt jeg hurtigt ud af, at det var sgu ikke mig. Altså. Så jeg synes, det er fint, at jeg ligesom er gået væk fra den drøm om at være den nye Sact eller Rocker, eller det er federe at rappe ud fra mit eget perspektiv, og bare have det sjovt med det, jeg laver. Jeg giver den fuld knald i fuld tal, dynamikken på mikrofonen, stemmen der trænger igennem, behøves ikke en megafon, holder ikke i dag, folder ikke i dag, vi all in, flår din indvold, for vi går for at vinde, står win for det shit, der er skrevet med stort, det dynamikken styrer mikken, når vi smadrer det lort, hvad er de ord, fuld knald til det fucking sidst, har nok at vise, jeg rocker beat, så dropper linjer, stopper ikke, før jeg ender op i kister. Og det har jeg sgu fedt med, altså. Når man sidder 5 gutter sammen og har drukket sådan nogle øl, og man hører et fedt beat med rocksample, så skal man sgu bare ud og vise, at man er den bedste og fuld knald. Men jeg glæder mig til at få mit nye nummer Som et barn igen ud. Jeg begyndte at skrive det på en ferie med familien på vej hjem. Jeg gik fra biler til fodbold til Lego, hvor jeg kunne bygge mit eget, fuldt aldrig den lige vej, og det var lige mig.
Brugte ikke instruktioner, og det gør jeg heller ikke i dag. Forsøger at lave mit helt eget, og ikke glemmer at begrænse af, hvad andre sagde, hvad andre lag på mikrofon. Men jeg er også bevidst om det, der ligger bag mine inspirationskilder. Det var min far, der lavede rim og ramser på køkkenbordet. Jeg synes han var åndssvag, men snart så var mit lykke gjort. Med rim fra min far og rytme fra min mor. Og troen på mig selv, så kunne jeg bygge det til noget stort. Og det er rart at vide, så lille knægt, hæng du bare ved. Og blive voksen er ikke noget, jeg har travlt med. Jeg rappede den også til mine forældres sølvbryllup. Der var heller ikke et øje tørt.